Ukendt nummer. Ho, ho, ho. Ja, hej, jeg er så Mika. Det er Claus. Claus hvem? Jamen, det er Santa Claus. Ho, ho, ho. Nå, julemanden. Hvordan går det? Jamen, det er stramme tider. Alle mine nisser har sagt op. Der er ingen til at pakke mine julegaver. Ja, så jeg tænkte, at I kunne være mine julenisser. Mika, du har jo så stor en familie. Så I kunne alle sammen pakke mine gaver ind. Jamen, det ville da være en fornøjelse, julemand. Altså, vi vil gerne hjælpe dig. Ja, det er godt. Men ja, vi ses, mine små venner. Yes. Vi ses. Vi ses. Den er god nok. Vi skal have gavepapir, tæben, saks og silkebånd. Og marcipanen her. Nej, Jasmin. Men vi kan ikke redde julen, når vi kun er to. Så derfor får vi brug for flere. Det er din familie, Mika. For en mission fra Claus, ja, den kan vi klare. Familien Schultz træder til. For vi kan klippe og klistre og bikse det sammen. Vi danser